Dem siger. 2-2 situationer, også masser af plads modsat. Skal det passe på danskerne, at det ikke bliver en farlig mulighed her. Afslutningsmulighed, og så er der georgisk scoring allerede efter et par minutter spil. Jeg synes, returløbet er kritisabel set med danske briller. Fanger fuldkommen danskerne i en omstilling. Lige pludselig 2-2, og så er der også et returløb, der hænger helt over i danskernes højre forsvarsside. Får muligheden igen, Simsir til at lægge den i boksen. Gerne ind og udfordrer. Forsøger at kombinere det. Godt spillet. Danskerne lægger detalje, så er der udligning. Det er fremragende individuel kvalitet af Arad Simsir. Og så er det en nem opgave at prikke den det sidste stykke ind over stregen. Dansk udligning her med 7 minutter til pause. Det var i den grad tiltrængt, og så kom det via en dødbold. Når Krone kan samle op. Tæt på, ja, så snubler han inden, og hvad så? Der er markering. Det er skidt målmandsspil, men danskerne drager nytte af det. Så bliver han dobbelt målscorer, Hector Højbjerg. I hærdigt arbejdsraseri er højreback Oscar Fuglsang, der lige akkurat holder bolden i live ned omkring mållinjen. Så undervurderer han fuldkommen situationen derinde. Lukker Kachelats til Massar. Fin lopaflevering. Kan han komme på skudholdet, Esbjerg Jensen? Åh, ja, så ruller han, og så er der dansk straffespark her i tillægstid. Mulighed for endegyldigt at lukke det her opgør. Det er gode ting. Sikkert en af grundene til, at han blev sendt på banen med en halv time igen. Fra Søren Hermansen, noget af den her individuelle kvalitet, når georgierne var trunget frem på banen. Ruller det lige lækkert under solen og giver georgierne muligheden for at lægge ham ned. Så er det Oliver Sørensen Jensen, FC Midtjylland-manden, der kan lukke og slukke med sit venstre ben. Det gør han ikke, han brænder direkte på Kvartilate. Og her så bliver der fuldt op, og så formår danskerne alligevel at lukke opgøret. Det var med hiv og sving. Man kan også se en forløsning i ansigterne på de danske drenge. Indskiftet Alexander Lind Rasmussen. Lukker og slukker til 3-1. Ikke det bedst udførte straffespark af Oliver Sørensen Jensen. Kvasilace gætter rigtigt. Efterlader en retur, og så var han altså hurtigst over den. Indskiftet mand for Silkeborg fejrer sin U17-debut med en scoring her.